Hej, og velkommen til At bo primitivt. I dag finder vi os i Roskilde, i den her lille lortelejlighed på 12 kvadratmeter. Ja, det er ikke meget at se, men lad os alligevel kigge os omkring. Kom med. Får du det hele med? Ja, så meget jeg nu kan af lejligheden. Nej, sgu da mig. Får du hele mig med? Ja. Godt. Som I ser her, har vi en utrolig flot vindue. Det er også det eneste, der er i lejligheden. Luft skal man jo have. Eller noget. Ja, lad os se på værelserne. Herover har vi så soveværelset. Og ved siden af befinder vi os i køkkenet. Og herover er spisestuen. Godt med hylder. Det kan man aldrig få for meget af. Der vil jeg kraftedeme ikke være her, men jeg får hvis vi går ud igen, hvor entréen er der, hvor vi startede, ser vi her på vejen kontoret. Altså kontoret her. Og hvis vi følger med herude en gang, så kan vi se på badeværelset. Ja, held og lykke med at få et skud i toilettet. Det er alt for småt. Ja, her er det så. Ja, der er ikke nogen gider at bo her. Ja, det var vist alt for denne gang i At bo primitivt. Følg med i næste uge, hvor vi tager til Grønland og ser på en iglo.